Nu skal vi møde et par brødre, som kan huske den præcise placering af tusindvis af motorstumper på deres evigt voksende lager. Hvis nogen kan tillade sig den luksus at føle sig hjemme på deres arbejdsplads, er det de to brødre bag både motorfirmaet K. Madsen og Sønner. Frederik Madsen passer salget. Hallo, det er Madsen. Og på værkstedet regerer den yngre bror Peter Madsen. Ja. Jeg tager mig sådan af det mest praktiske. Så skriver Frederik regningerne. Bogholderiet klares, ligesom regningerne, med blyant og papir. De praktiske løsninger er i det hele taget i højsædet i virksomheden, og det sætter kunderne pris på. De finder altid ud af en eller anden situation eller noget, som man kan bruge de ting, altså man siger, jamen jeg har det sådan og sådan, og så siger jamen så gør du sådan og sådan, og det er altså en fordel. Familiefirmaet har ligget på samme adresse i over 60 år i den smukke natur ved bredden af Holbæk Fjord. Her startede sønnernes far, Christian Madsen, i slutningen af 30'erne sit værksted i det, der nu er byens dyreste villakvarter. Det er noget af en idyll, I bor i her. Ja, det vil vi da også synes. Der er mange, der synes, at det er sådan ligesom lidt for rodet. Men altså, det har vi jo levet med hele vores liv, og det er ikke nemt at smide noget ud. For man ved, at man får brug for det. Næsten alle tingene på et tidspunkt. Men hvornår, det ved man ikke. Der er nogen, der har begyndt at kalde det der for motorvej. Jeg ved ikke hvorfor. Det er ikke noget med hastigheden. Jeg tror, det er noget med motorerne. Frederik Madsen er et eksempel på, at den menneskelige hjerne er bedre end computere. Jamen han kan det, at hvis man går ind til ham og siger, ved du hvad, jeg mangler sådan en stump til min motor. Har I den? Ja, lige et øjeblik, siger han så. Jo, den er herude. Og så kan han gå ned bagom eller her eller noget, og så får du stumpen. Og det er der ikke ret mange, der kan, tror jeg. Frederik, det ligger her på hylderne, ikke? Er det registreret på computer? Nej, det er det godt nok ikke. Jeg kører ikke så meget på computer. Ikke andet, jeg har det næsten alt sammen i hovedet. Det altså sådan at ved, hvad det hører til. Og jeg ved også sige, om vi har det liggende et eller andet sted. Sådan, i hvert fald sådan inden for en kvadratmeter, der ved jeg nogenlunde, hvor jeg skal søge. De enkle løsninger er ofte de mest holdbare. Ja, det er en kraftdåse. Ja, det er sådan en, der har været grønne ærter i, tror jeg. Jamen, hele det system der, det var noget, min gamle far, han lavede med bolt. Det er nok også 30 år gammelt. Og det kan jo ikke engang gøre det. Det fungerer jo. Fra skruer til klemmer. Jeg har fået brød. Frokosten indtages sammen med brødrenes 86-årige mor, Sigrid Madsen, der stadig bor i værkstedets privatbolig. Hvordan er det at være så tæt sammen i en familie, som I er? Når man kører hjemmefra, så er det ligesom, man kan sige, man kommer faktisk mere hjem her, end man gør, når man kører herfra og så hjem, hvor man bor. Sådan er det jo, når man har boet og opvokset et sted sådan i over 50 år. Men på et tidspunkt er det slut med familiefirmaet. Madsens sønnernes egne børn er ikke interesseret i både motorer og tilbehør. De kan altså også bedre lige at have sådan lidt mere fast indsigt, måske. Så der bliver ikke noget sådan om en hvad skal man sige, om 10-15 år, så er det så nok sådan endnu mere hobbypræget. Hallo, det er Madsen. Firmaets grundlægger døde i 1996, 92 år gammel.